Jeg hedder Filuka, og jeg er 12 år gammel. Jeg bliver snart 13 her til april. Jeg vil selv beskrive mig selv som en sjov og sød pige. Ja, og så går jeg til fodbold mandag og onsdag. Og om lørdagen går jeg til noget scenekunst i Solrød. Det er sådan en slags teater. Jeg har lige optrådt med et juleshow, så det her er mit første år. Jeg vil rigtig gerne være med i mange programmer, f.eks. Klassen, fordi jeg har set Klassen i så mange år nu, ligesom det startede. Ja, og så vil jeg gerne prøve at udfordre mig selv og være sådan skuespilleragtigt, fordi det har jeg altid drømt om. Og ja, jeg vil også gerne bare udfordre mig selv og se, om jeg tør og kan det, fordi det tror jeg og håber, jeg godt kan. Og det ved jeg kan. Så ja, er der mere, jeg skal sige? Det ved jeg ikke. Ja, det var egentlig lidt om mig. Hej!